Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på vores kanal. I dag spiller vi Piggy. Og vi skifter hver eneste gang med en dør, men vi kommer til at klippe i videoen, så ja. Vi begynder, det er mig der starter. Markus han starter. Jeg har skrevet, ja, den er på. Jeg har det helt nemt. Hvad har I valgt at teams i The Games? Skriv det lige noget i kommentarfeltet. Så vi skal klare banen nu. Det er langt sådan jeg spiller spillet. Jeg tror lige det var Piggy. Der er en rød nøgle. Hvordan skal den nu bruges? Jeg kan ikke huske, hvor nogle af tingene skal bruges. Jeg tror godt, jeg kan huske det. Det skal være ovenpå. Det er ovenpå, Majs. Det er ovenpå. Nej, den her var jeg hurtigere. Jeg tror godt, jeg kan huske det. Det er ovenpå, Markus. Det er ovenpå. Jeg havde jo ret. Det hører ikke. Vars. Hvis I ikke har spillet Piggy før, så... Ja, Mads, det har jeg nu sket. Jeg siger det bare. Hvis I ikke har spillet Piggy før, så går det ud på, at du starter herinde i banen. Du skal finde nøglerne, og så skal du klare den op, så du kan få flere nøgler, så at du til sidst kan åbne en helt speciel dør op, og den gør sådan, så at I klarer det. Men hvor skal planken nu bruges? Er det ikke udenfor eller indenfor? Nej, det er indenfor. Det er hernede. Nej, det er fordi, jeg ikke har spillet det her game i lang tid. For a long, long time. Det herovre. Vars! Jeg er lidt til et jysk eller en Det er fra... Nej, tysk. Nice, hvis du ikke kan gå på det der syre. Det er helt glemt. Jesus Christ. Vi finder lige den anden server. Nej, der er vi så. Vi klipper bare. Så er vi tilbage igen. Ja, og det er mig, der skal spille. Så nu er det Lukas. Vi skal løbe det finde igennem stedet. Du kan godt nå det. Ja. Så er det Lukas, der skal spille. Jeg skal lige væk. Det går så mærkeligt. Nej, Piggy. Lukas Piggy kommer. Okay, jeg er herinde. Hvor er? Hej? Okay, nej, du skal ikke tale med mig. Okay, der er sådan en bok her, man kan gøre det her. Men det er jo bare kedeligt at se på dig. Okay, ja, det er du ret i. Hvor er Piggy? Husk at like og subscribe. Det kunne hjælpe os rigtig, rigtig meget. Hvis I ikke gør det, så er I bare nogle onde mennesker. Ej, det er de ikke. Jo. De er bare ikke særlig søde. Onde mennesker, det er meget bedre at sige. Nej, jeg kunne høre hendes lyd. Ja, jeg er den eneste tilbage. Prøv lige at kramme Piggy. Jeg tror, det er fordi Piggy har brug for et kram. Nej. Jo. Dør. Jeg tror allerede, du kan komme ud. Prøv lige at tjekke egentlig. Prøv lige at tjekke, om du kan. Den der Braille er blevet brugt. Jeg har lige set, hvor man kan bruge den. Nej. Bare dræb ham, Piggy. Det er en god idé, du dræber. Det kan lukke for. Kan vi allerede escape? Ja. Ja, vi kan escape. Men så er videoen jo slut. Ej, det var så meget hurtigt. Hvor langt har vi filmet her? Okay, vi har filmet. Jeg vil bare sige hej hej.
Tak for i dag. Ja, vi ses. Husk at like og subscribe, og skriv noget i kommentarfeltet, hvad vi skal spille. Og det er verdens korteste video. Vi skal lige se den her cutscene her. George Orange is supposed to be watching.